I 100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? Når kvinder ammer, kigger samfundet mere over skulderen. Hvor længe skal børn drikke deres mors mælk? Solen skinnede, havet var varmt, og jeg var i sommerhus med min datter Lærke. Så ringede min veninde, og jeg kunne høre, der var noget galt. Hvordan har du det, spurgte hun. Her midt i stormen. I stormen? Jeg forstår ikke rigtigt, svarede jeg og kiggede ud på den danske sommer. Nå, men bedst du ikke lige ser det lige nu, sagde hun så. Hvad mener du? Den storm, min veninde havde set, blæste med orkanagtig styrke inde på BT's Facebook-side. Under et interview til avisen om min skuespillerkarriere og mig som mor, havde jeg fortalt, at jeg stadig ammede min datter på 4 år. Det viste sig at være meget grænseoverskridende for rigtig mange mennesker. 400 indslag i debatten på under en time. Folk var helt op at køre, både mænd og kvinder. Tonen var meget voldsom, og der blev sagt en hel del ubehageligheder. Jeg blev faktisk meget ked af det. Men heldigvis var der også nogen, som forsvarede mig. Og en del kvinder, som skrev privat til mig, at de var lykkelige over, at jeg turde stå frem og sige, at jeg er langtidssamlet. Det er der åbenbart mange kvinder, som ikke tør. Så hele den her storm fik mig til at tænke. Er det overhovedet muligt at langtidsamme i Danmark? Rigtig mange kvinder, jeg taler med, er stoppet tidligt med at amme. Ikke fordi de selv ønskede det, men på grund af pres fra både familie, venner og bekendte. Nogle har endda fortalt mig, at deres mænd ikke længere accepterede amningen. De ville have brysterne tilbage, kun til dem selv. Det er som om, at i Danmark handler det om at få kvinderne til at holde op med at amme så tidligt som muligt. Tilbage på arbejdsmarkedet, børn i institution, og konkurrencestaten lever videre. Jeg har for eksempel hørt en medhjælper i en børnehave sige til et barn, ammer du stadig? Det er da kun for babyer. Det burde du holde op med. Og da min datter Lærke forsøgte at gå i vuggestue uden held, sagde en pædagog til mig, at hvis hun ikke kom 5 dage om ugen, 6-7 timer, så ville hun jo aldrig lære at gå på arbejdet. 1,5 år gammel. Jeg synes, der skete et tydeligt skift i folks holdning til amning, da nogle caféer gjorde det forbudt at amme. Pludselig blev det legalt at være modstander af amning. Men amning er en sag mellem mor og barn, og hvert forhold er unikt. Jeg har ammet Lærke, til hun ikke selv ville mere. Hun var da 4,5 år gammel. Min datter er både særlig sensitiv og inden for autismespektret, og det hjalp hende rigtig meget, at vi går i helt stille stunder med amning og helt tæt kontakt. Mælken synes hun smagte dejligt, og med alderen valgte hun selv den kolde komælk fra køleskabet, som hun sagde det. Men vigtigst er, vi valgte selv. Som alle kvinder, der har ammet, ved, kommer denne tid aldrig tilbage, og jeg er sikker på, at det giver mere selvsikre og trygge børn. Tænk, at vi lever i en tid, der skulle være så fri, og alligevel er vi så mange, der føler os presset til at gå imod vores egen indre stemme. Hvor langt er vi så egentlig nået med ligestillingen i Danmark? Og hvem går det ud over?